Velkommen til. Denne meditation kalder jeg for lyset. Du gør det så godt du kan. Du bruger det jeg siger. Du bruger af det jeg siger, som du kan bruge til noget. Det kan være at jeg bruger nogle ord du ikke kan forholde dig til, og det er okay. Det kan være at du ser andre billeder end det jeg lige former for dig, og det er også okay. Sørg for, at du sidder eller ligger godt. Brug lige noget tid på at lade din krop falde til ro. Brug lige noget tid på at mærke, om du skal have et lille tæppe om fødderne, en pude under knæene, en pude i ryggen. For om du ligger eller sidder, gør du som det passer dig bedst. Tag nogle dybe vejrtrækninger. Og sørg for at slappe af i dine arme og dine ben. Sørg for at slappe af i dine skuldre, din lænd, dine baller. Slap af i ansigtet. Og træk vejret dybt. Mærk, hvordan du slapper af og falder til ro. Mærk, hvordan du igennem din krop, dine fødder, er godt forplantet til jorden. Mærk, at du er forbundet til jorden. Og nu kalder jeg på Gud, vor himmelske Far, Jesus Kristus. Og jeg kalder på ærkeenglene Mikael, Uriel, Rafael og Gabriel. Og jeg former nu en energi til alle, der lytter til denne meditation om, at de må modtage den healing, de har behov for og ønsker, mens de lytter. Og det vil sige, at hvis du lytter til den en anden gang, så kan der være et andet behov eller et andet ønske. Og så beder vi om, at du må få opfyldt dit behov og dit ønske. Det er muligt, du mærker, at der er noget i din krop, der sitrer lidt, og det er helt okay. Forestil dig, at uanset om du har valgt meditationen siddende eller liggende, så forestil dig, at du er på en strand. Det er det hvideste, blødeste, reneste og fineste sand. Der er det klareste vand, som blidt skvulper op på stranden. Og solen skinner fra en skyfri, klar blå himmel. Fornem nu, hvad der er bedst for dig. At uanset hvilken stilling du fysisk er i, så forestil dig hvilken stilling du er i på den her strand. Mærk om du sidder eller om du ligger. Du kan altid
Forestil dig, at du skifter stilling. Men forestil dig nu, at du enten ligger eller sidder på den her strand. Og mærk sandet. Mærk, hvordan solen har varmet sandet op. Og mærk, hvordan du også her er dybt forankret til jorden. Hvordan sandet tager imod dig, bærer dig, holder dig og løfter dig, støtter dig. Og forestil dig så, at du har så lidt tøj på som muligt, eller ingen tøj. Og forestil dig, hvordan solen varmer dig, din krop. Forestil dig, hvordan solen lige så stille og blidt bider lidt i huden. Forestil dig, hvordan du er nødt til at misse lidt med øjnene for at holde dem åbne. Tag imod solens stråler. Og tag imod solens varme. Tag imod solens lys. Og lad det brænde blidt på din hud. Og i dit ansigt. Forestil dig også, hvordan vandet og sandet giver genskær. Hvordan solen spejler sig i vandet, som sender strålerne videre til dig. Forestil dig, at lyset, solen og varmen trænger dybt ind igennem din hud til alle dine celler. Hvordan dine celler lyser op og bliver varmet op, kærtegnet af lyset. Højere op på himlen er der en stor lyskugle, lyskejle. Nogen kan også se det som en søjle. Og forestil dig, at lyset herfra kommer ned og også rammer dig og fylder dig og bærer dig. Hvordan lyset, uanset om du nu ligger eller sidder i sandet, også kommer under dig. Og fortsætter ned, dybt langt ned i moder jord. At du er inde i denne lyssøjle, lyskejle. Det er Kristus-energien. Kristus-energien kommer med lys til dig. Du er fuldt ud oplyst. Måske du er svævende. Og lyset kommer ind i dig.
Mærk, hvordan lyset kommer ind i dig, igennem dig. Måske igennem dit hjerte, måske igennem din hals, måske igennem din pande eller din isse. Mærk, hvordan lyset strømmer ind i dig. Og mærk, hvordan lyset renser dig for alt det, du ikke længere skal bruge. Mærk, hvordan lyset renser dig for alt det, der ikke er dit. Mærk, hvordan lyset renser dig for alt det, der ikke længere er dit. Mærk, hvordan du bliver renset for det, der aldrig har været dit. Du bliver renset ud for gamle, negative energier og følelser. Det er et konstant, fortsat, uendeligt lys, der stråler ned til dig, i dig og gennem dig og renser dig. Og hvordan alt det gamle, udtjente, slidte bliver sendt videre ned i moder jord, som på magisk vis transformerer alt det negative til næring til vores jord. Mærk, hvordan du bliver renset. Det er okay, hvis du får en snert af en følelse af at være ked af det. En følelse af at blive lidt vred. Det er gamle følelser. Mærk dem og giv slip på dem. Det er ikke kun dig, der renses. Din energi omkring dig, din aura, renses også og forstærkes. Din aura bliver renset og forstærket, så det bliver sværere for andres energier at komme ind og støde dig. Åbn dit hjerte. Mærk dit hjerte. Fornem, at dit hjerte er modtagelig for det her lys. Både fra solen, du sidder i, men også for Kristuslyset. Og for den energi, der ellers strømmer til dig fra universet. Og lad den healing, lad det lys komme ind i dit hjerte og sprede sig ud i hele din krop og din aura. Åbn dig for den healing, der er for dig lige netop nu. Og åbn dig for healing af det ønske, du måtte have. Lad lyset fylde dig med healing, kærlighed, varme, mod, styrke, vilje
trøst. Lad det strømme ud i hver eneste lille celle i hele din krop. Du er blevet renset, så der er plads til nyt. Lad det strømme ind i hver eneste lille afkrog. Lad det strømme ind og tænde lyset i dig, som måske var blevet slukket. Vær åben for den healing, der kommer til dig netop nu. Vend tilbage til din plads i solen. For et øjeblik så vend fokus mod sandet, mod havet og mod solen. Tag imod solens stråler. Tag imod solens varme og lys. Lad det brænde og nappe blidt i din hud. Og vend tilbage til din fysiske krop. Vend tilbage til den fysiske placering, du er på. Tag et par dybe vejrtrækninger. Bevæg dine fødder, tæer ganske blidt. Og roter lidt med dine håndled og vink lidt med fingrene. Hvis du sidder op, så sørg for, at når du åbner dine øjne, når du er klar, men sørg for, at dit blik er rettet mod gulvet, så du langsomt kommer tilbage til denne verden. Tak fordi du lyttede med. Du kan til enhver tid lytte til den igen. Tak for denne gang.